Så vi lod jer i Herning, og i sidste program, der skulle ud og køre på den nye Kawasaki KLX 250. Det er stadigvæk lidt koldt, men det er faktisk en fornøjelse at køre på den. I undrer jeg nok lidt over, at vi har kørt mest ind i midtbyen. Det skyldes ganske enkelt, at det her det er en urban cykel. Den er beregnet til midtbyen. Den er beregnet til nærtransporten. Og det må man sige, at det har den altså ramt godt til 57.000 kroner. Det er alt, det koster. Og der kan altså det hele. Det er uanset, om man skal ud og køre en tur ud på de små grusveje lidt uden for byen, eller man ligger og pendler ind blandt myldretrafikken. Den kommer igennem det hele, og den gør det rigtig, rigtig snilt. Og den ruter altså ikke med benzinen. Voldsomt let kørt til det lille kørekort. Der må man sige, at den her den er altså bedre end Kawasaki's egen konkurrent til den, må man sige. Til 53.000, det er den lille Ninja 2,5. Den lille Ninja 2,5 er egentlig en meget fin motorcykel. Men den hører sig bedre til lidt uden på landet, ikke så meget ind i midtbyen, for der er den faktisk lidt kluntet. Der er den her KLX 2,5 væsentligt bedre. Hvad den gør den rigtig sjov, det er altså, at den kan også køre, når det er vinter og når det er sne, for det er den ligeglad med. Den har altså de her store, fine knopdæk. Og hele udlægningen af den her motorcykel gør, at det er en genial køretøj til dem, der bor i midtbyen, eller skal køre nærtransport, og som ønsker at køre på motorcykel hver eneste dag året rundt. Den har mange fine detaljer. Der er rigtig mange fine detaljer, når man kigger på prisen, fordi 57.000 kroner er ikke mange penge i dagens Danmark. Den trækker fint to mennesker. Der er fin, rigtig god sædekomfort faktisk til to mennesker. Den er meget, meget omdrejningsvillig, den lille motor. Og så er den udlagt som en rigtig crosser. Det betyder altså, at man kan også tage ud og få nogle sjove stunder ude til rakke, når man synes, at tiden den er til det. Og det gør jo ikke noget, at sådan her, den får lidt ridser og lidt buler. Det skal til, det gør ikke så meget. Så hvis man taber den, og det kan altså godt risikere, at man gør det, fordi højden på den, den er ret voldsom. Motorcyklen er ret høj, så hvis man taber den, ja, så får den en lille bule, og hvad så? Plastikken knækker ikke, for den er lavet af god blød plastik. Det her, det er et hit til urban folket. Frem og tilbage på arbejde året rundt, der får der ikke bedre motorcykel end den også langt bedre end scooterne, for der har de smalle hjul, som kan komme igennem sne og mudder. Genial motorcykel. Men vi skal tilbage til Herning. Vi skal over og kigge på nogle mindst lige så fine modeller, som den der KLX 2,5.